Så det her, det er exhibitory control med selvkalibrerende maksimin værdier på begge lyssensorer. Inhibitory. Inhibitory, det er rigtigt. Den kører langsommere, når der kommer meget lys på den. Så herover der er lys, så derfor drejer den væk fra det. Så sætter farten ned. Og hvis... Ja, hvis den sætter en finger på, så sætter den så farten op. Nu er der meget lidt lys. Og så drejer den selvfølgelig ind mod det mørke. Ja, ikke så skarpt. Ja. Hvis den sætter to fingre på, så er det lidt tydeligere. Se hvor skarpt den drejer.